Hej, jeg hedder Steffen. Jeg vil gerne fortælle dig lidt om sparevinduers vinduer og døre. Her står vi med et sprossevindue eller bondehusvindue, der er et typisk dansk vindue med små sprosser i et eller flere fag, der er sidehængt, det vil sige hængslet i siderne. Bondehusvinduet her kan vi producere i fire forskellige materialer. Træ, som der er her, med op til 90% kernetræ. Træalu, hvor der udenpå træet ligger en aluminiumsbeklædning. Vi kan producere det i mahoni, som er en mørk hårdtræssort, og sidst kan vi producere det i PVC, som er plastik. På vores døre og vinduer i træ kan du vælge mellem at få vores bundglaslister leveret i træ eller aluminium. Vi anbefaler, at du får det leveret i aluminium, da det forlænger produktets levetid betydeligt. Vi anbefaler, at du vælger energisprosser på enten 25 eller 31 mm, der er pålimet på ruden. I forhold til de traditionelle gennemgående sprosser, der bryder glasset hver gang, her er det en stor rude, hvor sprossen er limet udenpå på begge sider, og indimellem er der lagt en afstandsklods, så det ligner, at det er gennemgående sprosser. Langs hele ruden er der også varmekant, som opnår det mindst mulige varmetab. Varmekant betyder, at den afstandsprofil, der sidder imellem glassene, er lavet af et kompositmateriale i forhold til tidligere, hvor man brugte metal, som er en god kuldeleder. Den nye kompositmateriale er en dårlig kuldeleder, og derfor opnår man et bedre energiforbrug på hele vinduet.